Sådan rigtig, rigtig såret. Jeg ved ikke, om man kan kalde det såret, men ked af det til et niveau, hvor jeg ikke ved, hvad jeg skulle gøre med mig selv, var nok for omkring. Hvad var det nu? 2,5 år siden fik min lille søster konstateret kræft. Så det er nok sidste gang, jeg virkelig har haft sådan en. Fuck. Og så to eller 3 år før det, mistede jeg min faster til kræft. Så det var meget tæt på hinanden, at jeg ligesom skulle igennem alle de her følelser på én gang. Og så har jeg nogle problemer med, at jeg ikke ser mig selv, det er ikke okay at være glad. Altså, det er ikke, ens følelser betyder ikke lige så meget som andres. Hvor, det vil jeg sige til alle, det er vigtigt, at du er lige så meget værd som alle andre. Så ja, det er noget, man stadigvæk skal gå ved nu, efter at hun er rask igen og alt sådan noget. Så skal man ligesom fordøje, hvad der lige er sket. Og jeg tror først, det er nu, min krop er rigtig begyndt at reagere på, at min lille søster har været syg. Fordi under forløbet havde jeg egentlig mere koncentreret på, at min far var gået igennem de her følelser, da det var hans lille søster. Så det er først nu, når hun er rask, at det er gået op for mig, at min lille søster også har været syg. Så ja. Det tror jeg var en gang i sommerferien, hvor min daværende kæreste havde lavet noget lort. Ja. Jamen, det var noget med nogle andre piger og sådan noget, men det fandt vi så ud af sammen. Men, Det mest sårede, jeg er blevet for nylig, det var min ældste datter, der skulle starte på efterskole, og i den forbindelse, så hun skulle til afsted, og jeg ville bare sådan kramme hende og sådan noget, og så som den bange teenager hun var, så siger hun, far, nu har jeg fået dit sved på mig, og nu er mit højskoleophold fuldstændig ødelagt, og hun har selvfølgelig ikke ville såre sin far, men det var alligevel ikke særlig rart, den der oplevelse af, at hun er ved at tage afstand fra sine forældre. Det var nok sådan en dreng, jeg har været sammen med. Så det var lidt drama over det, der blev jeg nok lidt ked af det. Ja, der var ikke så meget over det. Der blev bare virkelig ked af det og græd nogle dage. Så havde jeg mine venner til at støtte mig selvfølgelig, men ja, det er lidt en dum, mærkelig ting at blive ked af det over, det ved jeg ikke. Men ja, vi havde bare været lidt sammen, og så havde jeg lidt givet udtryk for, at han gav i hvert fald lidt udtryk for, at han gerne ville mere, og det havde jeg ikke rigtig lyst til. Og så var han sådan, okay, fint nok. Og så havde jeg egentlig lyst til noget mere, og så gad han ikke rigtigt, og så blev jeg bare ked af det over, at jeg ligesom havde skubbet ham væk for tidligt, hvis det gav mening. Så ja. Det er omkring 3 uger siden. Ja, der var bare en relation, der ligesom faldt fra hinanden. Det var en fælles beslutning, men det sårer selvfølgelig en, når en vigtig relation ikke kan holde. Altså, det var nok deres... Jeg var vidne til sådan en uheld, hvor der var en lille pige, der døde. Det var forfærdeligt sådan at tænke på den familie, sådan, hvordan de ikke må have det. Deres lille pige er væk. Og sådan. På Peter Bangs Vej, der kom en bil kørende, han havde taget lattergas, og så havde han blevet besvimet. Og så havde han trykket på speederen og bare kørt ind i en væg, og så havde der så gået en lille pige på 5 og hendes mor, og så var de så blevet ramt. Og det endte så med, at pigen døde. Ja, og moren blev også ret såret, tror jeg. Ja, det... Man kan vel godt sige, at der var en, jeg godt kunne lide, og så kyssede han med en anden til en fest. Og så blev jeg sur, så ja. Drenge kan være røvhuller. Det er, at mine forældre de har haft nogle forventninger til mig, men dem er jeg så ikke levet op til. De har haft, at jeg har været god inden for et eller andet, som de selv har troet på, men i virkeligheden har jeg ikke rigtig været god til det, og heller ikke haft lyst til at gøre det, eller prøve. Ja, det er for eksempel i skolen, og for eksempel ikke så god i skolen, men jeg har mange andre talenter. Og dem, mine forældre, de vil hellere have, at jeg er god i skolen. For nogle uger siden, tror jeg, der var en fyr, som jeg blev rigtig, rigtig tæt med, og som var virkelig, virkelig supportive, og som virkede, som om han gerne ville være i mit liv. Også efter han fandt ud af, at jeg havde angst, og hans reaktion var basically
it's fine, hvad kan jeg gøre for at være der for dig? Han kom rigtig, rigtig tæt ind på mig, og jeg tror ikke engang, han forstod, hvor vigtig han nåede at blive, før han bare skilte sig af med mig igen. Og fortalte mig, at det kunne han ikke alligevel, fordi det var for meget. Og nu vil han ikke snart snakke til mig overhovedet. Så jeg endte ud ret ødelagt, og havde et par dage, hvor jeg blev nødt til at sygemelde mig, fordi det var så slemt. Ja.